Velkommen DM 2023. Sidste weekend i april er en weekend, som mange ser frem til. Det er de danske mesterskaber. Og vi er på plads i Parkhus 77. Det er for mig måske Danmarks mest stemningsfyldte paddelcenter her midt i Aarhus Ø. Det bliver fantastisk. Vi har alle de bedste spillere til start. Alle er sultne på at blive danske mestre. Velkommen til DM 2023. Quiero llenarte de diamantes, quiero llenarte del polvito de los martes. Los viajes largos para extrañarte, las fotos que no se comparten. Solo estés feliz conmigo, tener la vida de. Første runde, Parkhus 77. Emil Lilleøre, Oscar Sepper Gormsen mod administrerende direktør og centerchef Jeppe Torp Hage og Nikolaj Johan Thomsen. Det er mig glæder. Siempre echamos más de tres. Pa' esta vaina tú sabes que se necesitan dos. Tú te viniste la primera vez. Eso sí, cuando ya está en fasting. Cuerpo y junto ahí se mueve amazing. Esta es la que ya se cerró el casting. Yo como la sola baby solo fluyo. Con ese flowcito me llena de orgullo. Tengo juego donde dice soy el hombre tuyo. Quiero una vida sin ti. Ja tak. Sejr. 6-4-6-2. Og så skal vi i morgen møde Kasper Bjørn Hansen og Christian Brogstedt. Så vi glæder os til en forhåbentlig fed kamp. Og håber, der kommer lige så mange mennesker, som der var i dag. Det var super, super fed kulisse at spille lige. Vi er klar til dag 2 lørdag i Parkhuset. De 16 bedste herrepar og damepar skal dyste om at finde den danske mester 2023. Velkommen til dag 2. Anden dag, dreng. Yes, hvad møder vi? Vi møder to lokale fra Pallestar her i Aarhus. Vi møder Christian Brogstedt og Kasper Bjørn. Ja. Jeg hørte, at Kasper Bjørn har en stor smash, og vi spiller ikke med out of court, så vi skal prøve at få blokket os, ellers bare se, om vi ikke kan få spillet vores eget spil og få taget sejren. Jeg har set frem til fredag aften i Parkhus 77, kvartfinalekampene. Vi starter her 17.30. Emil Lilleøre og Oscar Sepper Gormsen mod de lokale helte, Andreas Bjerrehus og Mads Engsted. Den starter nu her, den glæder jeg mig rigtig meget til. Thank you.
switch up from the bikes to a new coupe. You know I get some new shoes. Keep it simple, not like you. Efter et vanvittigt drama. Vi sad i kommentatorboksen og mente, at det var noget af en af de mest underholdende kampe, vi har set i dansk battle. Hvordan var det spillet? Jamen, det var fint. Altså, det var rimelig klar gameplay for begge parterfølger, og det endte med at blive meget krydstogt mellem Emil og Engsted. Så mit primære fokus, det var ligesom at få holdt Emil i gang og holde Emil til. So you get on my nerves, trying my line, get curved. This ain't what you used to. Run around, swerve. Dag 2 er overstået ved de danske mesterskaber. Vi har fundet semifinalisterne hos herrerne og hos damerne. Og for mig, dagens præstation, Ockels og Elholm, min forhåndsfavoritter til turneringen. Bold prediction. Guld, sølv, bronze. Guld jo. Det skal man sige. Og det tror jeg faktisk også, vi kan. Vi har fået en god draw, synes jeg. Så vi er ved at spille varme nu, og så er det bare gået efter. Fedt. Ja. Jeg glæder mig til at se igen i morgen. Vi gør os. Vi ses. Det bliver lige om lidt på centerkort her. De to supertalenter, Oscar Sepper Gormsen og Emil Lilleøer, mod den firedobbelte og den tredobbelte danske mester i paddle, Esben Hes Olsen og Nils Skyo. Centerkort, vi starter nu. Det blev en gentagelse af sidste uges wildcard chase. Mie Skov, tidligere professionel bordtennisspiller, olympisk atlet, og Maria Rasmussen imod Gitte Haxen, Danmarks bedste paddelspiller, og Carla Rodriguez. Vi starter nu. That's the most important thing. Yeah. Lane, I'm everybody.
Tillykke med det danske mesterskab. Er det den, der betyder mest? Er det den mest spektakulære finale, obviously? Er det den, der betyder mest? Det synes jeg. Niveauet er så højt, som det er. Det har aldrig været højere. Kulissen har aldrig været så god. Og finalen har aldrig været så god. Så ja, det kan jeg sige. Det er den, der betyder mest. 10.000 seere på streamen. 400 mennesker i hallen. En ekstremt sværdig og fantastisk finale. Har du flere superlativer, du har lyst til at på Esben? Nej, det er sgu ikke. Altså, det har været generelt i hele turneringen har det været den vildeste, den bedste ramme derop. Altså, by far har været til nogle dansk turnering, ikke? Og jeg tror, det er også første gang, der er 32 par med, ikke? Så på en eller anden måde, så er det bare... Det er nemt at sige nu, men det er det fedeste DM at vinde. Altså, det er det også på grund af den måde kampen forløb. Og, jeg tror, jeg har svært ved at sove i nat, hvis jeg ikke havde skud ud til Parco 77 for et fantastisk DM. Og kæmpe tillykke, drenge, med det femte og det fjerde Danmarks mesterskab. Og en klasse finale. Tak for god underhånd. Tak, Kipsa.